Hej. Kan du klippe med? Jo, det kan jeg. Ja. Er hun dernede i kirken? Ja, han er så. Jeg skal bare lige lige med noget lige. Ja, ja. Lige at sige, så kommer jeg også ned og spiser. Ja, det er godt. Vi ses. Ja, ja, det bliver han, det er fint nok, du. Prøv, ikke?